Hvad laver du, Flemming? Jeg hælder øl ud. Hvorfor det? Jeg skal nemlig... ja, mangler flasker til noget godt øl. Hvorfor? Hvorfor? Jo, men jeg laver selv øl jo. Og det er jo bedre end det her jo. Det er godt nok surt det her. Ja, det kan jeg kun give dig ret i. Jeg kan kun håbe ikke det er bedre end det her. Det er jeg håb. Hvor lang tid har du lavet øl? Ja, men jeg er i gang med min tredje produktion. Hvor gode er de 2 andre blevet? De er solgt. Det er sådan dark pilsner. Det er fandme synd det her. Hvad hedder minibryggeriet så? Her er Agerskov Bryghus. Det er faktisk rigtig svært at stå sådan der lige nu. Hvad stopper den der?